Hej med jer. Jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Jakob, og nu skal vi ned og kigge på et monument af Frederik den 7. En meget vigtig ting. Der står 5. juli 1849. Det var der, Frederik den 7. han underskrev grundloven. Ja, og det er jo en helt vildt vigtig ting for Danmark, at den grundlov kom, fordi at det er jo herefter, at vi har skabt det Danmark, som vi har i dag. Ja, herom der står så endnu en vigtig ting. Der står, at det her monument er rejst af valgkredsens beboere den 5. juni 1877. Og det er så til minde om Frederik den 7., som er grundlovsskriver. Ja, og en af de andre grunde til, at det monument her, det rejst, det er også fordi, at Frederik den 7. han fik gjort sådan, at vi kunne få en togbane her i Skjern. Og det var der mange beboere, som var rigtig glade for at kunne bruge til noget. Så derfor er det også en af grundene til, at Frederik den 7. han er blevet rejst her i Skjern. Ja, det var så lidt om Frederik den 7. Ja, og så vil Jannik lige fortælle lidt mere om hans liv, sådan. Frederik den 7. blev født den 6. oktober 1808. Han var konge fra 1848 til 1863. Frederik var søn af Christian den 8. og Charlotte Frederikke Mecklenburgs Schwerin. Frederik stod som giveren af Danmarks grundlov i 1849 og blev den første konge efter enevældens fald. Frederik den 7. var en af de mest populære konger i Danmarks historie. Dels fordi han opgav enevælden, dels fordi det ikke var kongen, der bestemte mere, men også fordi han gav Danmark en fri forfatning i grundloven. Omkring 1830 opstod en tysk bevægelse, der ønskede en fri forfatning, slidsvis skulle være en del af tysk rige som Holsten og Lauenborgere. Det skulle danne forbundsstaten Slesvig Holsten ved konge under Elben. Den danske regering ville under alle omstændigheder have Slesvig til at forblive dansk. Det var derfor, at tyskerne gjorde oprør, og det resulterede i Treårskrigen. Danmark fik en militær sejr, men de opnåede ikke noget politisk. Selvom det ikke betød noget politisk, var det stadig vigtigt for Frederik at vise, at han også var god i krig. Den første grundlov blev lavet og underskrevet af Frederik den 7. i 1849. Den blev dog ændret i 4 gange i løbet af årene. Grundloven betød, at Danmark gik fra enevældigt styre til monarki og senere demokrati. Grundloven ses som den højstående lovgivning i Danmark. Frederik døde i 1863 og blev begravet i Roskilde Domkirke. Ja, det var så lidt om Frederik den 7. og hans liv. Du skal være hurtigere, Janne, din bong. Tilbage. Det er fordi, at vi bare stiller nogle spørgsmål om Frederik den 7. Og så om vi måtte... Han kender jeg ikke. Ah, okay. Det er... Vi skal gå videre. Jakob. Nu gider jeg ikke mere.